At starte på Ørsted Gymnasium, det var rigtig, rigtig godt. Jeg er rigtig, rigtig glad for det. Jeg elsker, at det er så åbent. Jeg tænkte sådan i starten, hvor jeg kom ind, og jeg tænkte, det bliver et helvede, og jeg vender mig aldrig til at være her, og alle kan se mig, når jeg går rundt. Men der gik en uge eller sådan noget, og så følte jeg mig velkommen og hjemme og tilpas. Hvis man vælger Ørsted Gymnasium, så skal man være forberedt på at starte på et IT-gymnasium, som fokuserer meget på medier og teknologi i hverdagen. Det vil sige, at vi bruger computer til alt, hvad vi laver. Og især også med bogfri gymnasium, det er også rigtig fedt med, at vi udelukkende får vores papir og bøger på computeren. Altså, jeg har ikke brugt computeren overhovedet i år, faktisk. Kommer nok til det. Så det synes jeg er helt vildt fedt. Det bedste oplevelse, det var nok det der med at have været på introtur, og så komme tilbage og føle, at man var blevet til en klasse, og man hang sammen sådan helt socialt. Der var sket rigtig meget over rigtig få dage. Det var helt anderledes. Altså, vi har fået en masse nye venner, og efter skole, så bliver vi at lave lektier sammen ved sækkepuderne, og det er virkelig hyggeligt. Da jeg startede på Ørsted Gymnasium, der havde jeg regnet med, at man havde klasselokaler til klasseværelser til hver modul, man havde hver dag. Men det fandt jeg hurtigt ud af, det har man simpelthen ikke. Man har i stedet til nogle timer det, der hedder gruppemiljøer, som går ud på, at man sidder i nogle fællesarealer og har undervisning som gruppearbejde. Man skal virkelig kunne arbejde selvstændigt. Det er rigtig vigtigt, at man kan arbejde uden at lige en lærer, der kommer og lige siger, nu skal du altså tage det sammen, fordi at vi arbejder hovedsageligt på computer, og det er enormt nemt lige at gå ind og på Facebook eller Twitter eller hvad der lige er. Så det kræver rigtig meget selvdisciplin at gå her. Jeg synes, det allerbedste ved at gå på Ørsted Gymnasium, det er nok, at vi har masser af gruppearbejde, og det er meget med sociale færdigheder at gøre. Og vi har et meget godt sammenhold her på Ørsted Gymnasium.